Tegner, han møder jo Elna i 1911, og det bliver hans livs kærlighed, som han selv formulerer det. Jeg mødte den for en mandfolk uundgåelige påsejling. Før det har han haft nogle år, som var svære for ham. Han var syg af tuberkulose, og det store værk, der hedder Mod lyset, mødte meget modstand. Men da han møder Elna, der får han sådan fornyet håb, og han siger også selv, at hun åbner hans øjne for, at der også findes andre mennesker i den her verden. Og han får lyst til at lave det her livsværk, der for alvor sætter hans fod ned på den danske kunstscene. Og det værk, det skulle altså være livets port. Værket skulle være en hymne over menneskets liv fra fødsel til død. Så den skulle simpelthen handle om alle de ting og udfordringer, sorger, glæder, livet, døden, erfaringerne, som et menneske gør sig igennem et helt liv. Det var tanken, at portalen den skulle være 17,5 meter høj. Tegner, han forestillede sig, at det skulle stå ved indgangen til Fælledparken på triangelsiden. Og han gør så det, at han skriver til borgmesteren i Københavns Kommune og får lov til at udstille den her model af værket. Og så laver han 5 af skulpturgrupperne i den fulde størrelse, som det skal være. Altså lidt over naturlig menneskestørrelse. Og så får han lov til at udstille værket fra den 1. til den 20. oktober. Og i de 3 uger, der kom der omkring 150.000 mennesker ind og så det her værk. Det var fuldstændig vildt. Men så var det, at nogle af de kritiske røster begyndte at komme. Og en af de største kritiske røster, som Tegner i hvert fald selv peger meget på, det var Carl Madsen, som på et tidspunkt er direktør for Statens Museum for Kunst. Carl Madsen begyndte altså at skrive om, at det her værk det ikke var godt nok. Men Tegner havde nok ikke formatet til at lave det i fuld størrelse. Hvorfor var der nogle af søjlerne, der ikke bar på noget? Tegner sagde, at det er en hyldest til det ufuldstændige eller ufuldendte, som livet også rummer. Og i det hele taget så kunne Tegner godt se, at livets port muligvis ikke ville blive til noget. I 1916 er han og Elna så på ferie heroppe i området og kommer herop ud til den højen herude ved Statueparken i dag. Og da han står op på det højeste punkt, og han står på det her forrevne stykke natur, som han bare siger, jamen det er et symbol på mit kunstnervirke i Danmark. Danmark er ellers så frodigt og bakket og imødekommende, men her ligger der sådan et Rusland, der slår fra sig. Jamen det er et symbol på mit virke i Danmark. Så han opkøber den første tynde land samme dag, som han står der. Og så er det så, at komiteen på det her tidspunkt har besluttet sig for at lade Tegner arbejde videre med de her skulpturer fra livets port. Man håber altså stadig på, at det vil blive til noget på det her tidspunkt. Så vælger man altså at stille de bronzer herop i Statueparken. Så det er faktisk først i 1919, at man endegyldigt går bort fra, at livets port nogensinde bliver til noget, og man lukker projektet, og værkerne får lov til at stå herude i Statueparken. At Tegner selv har haft en idé om at skabe en slags, ja, han kaldte det en hymne, til menneskets sorg og glæde. Mit materiale, som jeg kunne arbejde med her, er bare en helvedes masse stemmer. Mennesker, der fortæller ting, der er sket for dem. Virkelige hændelser, virkelige oplevelser. Og det er egentlig det, som skaber en slags spejling i oplevelsen af den her hymne. Den her sådan samlede menneskestemme. Det er meget, der går til psykologen og siger, vil du være, jeg har en ven, der har et lille stort problem. Jeg tror næsten ikke, man kan lade være at tænke på, at det er det ikke. Ham derop, der snakker til hende der, eller hende derovre, der snakker til hende der. Det, jeg synes, lyden kan gøre, er noget meget direkte. Den kan direkte ind i os, uden at vi egentlig har sat filter på. Dit hjerne, lige meget om du vil det eller ej, vil hele tiden prøve at ekstrapolere den ene stemme fra den anden. Hele tiden prøve at finde mening af, hvad der bliver sagt. Hele tiden prøve at danne et eller andet forbindelse, som er vigtig. Det gør du bare, fordi det er sådan, vi er bygget. Og egentlig så tænker vi lyden som en slags underlægning, som en anden sans, som noget, der ikke er så vigtigt. Og her, hvis man kan lige give dig 10, 20 sekunder, 30 sekunder, give dig et minut af dit liv,
så kommer du i en anden tilstand. Hvis du bare hører efter, så vil din egen hjerne overtage, så vil de ord sådan på et eller andet måde sive ind og skabe en anden slags oplevelse, en anden slags sanselighed. Lyden og værket forhåbentlig danner en slags 2+2, som giver lidt mere end 4. Overlever ikke så godt som virus. Det føles som om, at jeg er en anden, men jeg er stadig der. Det var den følelse, som jeg synes var måske den mest ekstreme.